Hvordan kan I lægge det her? Det er nu. Nej. Sådan fredag. Nå, så har I jo haft godt vejr. Ja, ja. Er det godt? Er det godt? Vi har det her med strøm og... Hvor længe vil I så blive her? Vi har det fredag. Ja, skal du blive her? Skal du blive her, ikke? Ja. Hej. Hvad siger du? Vi har været ude at bade i dag. Så vi ikke. Hun er helt lille. Yeah, det er så hyggeligt. Det kan spude. Det er så hyggeligt herinde. Det er bare så hyggeligt. Hjemme her aften, vi kører til København. Så. Hej. Du bliver her, ikke? Jeg lever ingen steder. Vi har også lavet et navneskilt til dem, så vi kan med telefonnummer på. Den, han har et på. Ja, det vil jeg godt, men også med vores. Nå, jeres. I så venskab, ikke? Ja. I'm going to pick up my little boy, Buddy. Hej, Buddy! Hej, Buddy, mor! Oj, oj, lille Buddy! Og så fik vi at vide der, der i forretningen. Mor, lille mor, Buddy! Hej, den der! Buddy! Hej! Hej, Lili! Buddy! Buddy! Oj! Altså, jo, han gjorde det, men altså, noget bare på gulvet, ikke? De to, de er altså bare så gode, men de er så glade for det. Ja, for sådan, det har jeg set den der video. Overhovedet ikke. Ja. Det bliver ikke. Jeg er simpelthen kun så meget glæde ved de to sammen. Åh, Den der, Men altså, det der med tidsopfrikker, det er lige pludselig, så har han helt op med det, og han har ikke gjort det en eneste gang siden. Det er dejligt. Men hvorfor? Det var løsningen. Ja, jeg så en tilfælde på en hundegruppe, og jeg tænkte, hvor fint er det, men det kan jeg huske, hvad så? Hvad? Goddag. Der er noget mad. Og vandskål. Den er i. Ja. Farvel, lille. Farvel. Skal du lige have et stykke? Bye-bye.